Godmorgen og velkommen her til DCTechs seminar omkring spændingstester over 1 kV. Vi hopper ud i det, og her i forbindelse med opstarten af webinaret, der vil vi gerne lige bede om at sende en thumbs up på den meddelelse, Rikke har sendt til jer, for at se, om I er med derude, og I kan høre, hvad vi siger. Men ellers, det vi skal i dag, det er, at vi skal lige kigge på, hvem er det, der sidder bag ved skærmen. Så skal vi kigge lidt på reglerne omkring, hvor kommer det fra det med spændingstesterne, hvad er det, vi skal være opmærksom på. Vi skal kigge på 5-punktsreglen. Så skal vi kigge lidt på den her 61-43-serie, som omhandler det med spændingstesterne. Vi skal også kigge lidt på, hvad det er for nogle typer spændingstester, vi kan komme ud for. Hvad er krav til spændingstesteren? Og så skal vi kigge på, hvad kategorien er, hvorfor den er så vigtig. Der har vi nogle billeder, der viser det. Så kommer vi ind på 6 års eftersynet, hvordan og hvorledes det forholder sig med det. Og så til sidst, lidt afhængig af, hvor meget tid vi har brugt, og hvor meget tid vi har tilbage, og der er kommet spørgsmål, så tager vi eventuelt nogle af dem som afrunding. Og som sagt, så er I meget velkommen til at stille spørgsmål i chatten her undervejs. For så sidder mine 2 kollegaer, Peter og Jens, de sidder klar til at modtage spørgsmålene og behandle dem. Og som sagt, så mit navn er Ulrik, og det er mig, der sidder bag ved mikrofonen og skal prøve at guide jer igennem det her webinar i dag. Og jeg skal også lige huske at nævne til at hjælpe os med alt det her. Der har vi vores marketingskoordinator Rikke, som har sat det her op, og hun sidder også og er klar til at bistå, hvis der skulle være noget. Men endnu en gang velkommen. Som sagt, reglerne, hvad er det, vi skal være opmærksom på? Jamen, el-lovgivningen her i Danmark, den er jo, som mange af jer sikkert er bekendt med, at den består af elsikkerhedsloven som den overskyggende lovgivning. Og under elsikkerhedsloven, der ligger der nogle bekendtgørelser, og en af de bekendtgørelser, det er den, der vi kalder driftsbekendtgørelsen 1608. Og det har lidt at gøre med, at der er nogle specielle regler her i Danmark, som vi skal være opmærksom på, når vi snakker spændingstester, og det er derfor, vi nævner den. Så har vi selvfølgelig under bekendtgørelserne har vi de forskellige standarder, som man ikke skal følge, men som man bør følge, og som er minimumskravet til hvad skal man sige, el-lovgivningen. Så hvis man vælger ikke at følge standarderne, så skal man så bare selv lave noget, der er mindst lige så godt, og så skrive sig ud af det i sit system. Men standarden 50110, der kommer nogle krav for den. Og blandt andet standarden 61-43 er nævnt i 50110, og det er den standard, som omhandler spændingstester over 1 kV. Så vi skal prøve at kigge lidt på, jamen, hvad betyder de her forskellige regler så, når vi snakker spændingstester og jeres hverdag. En af de ting, vi også skal være opmærksom på, det er, hvis man vil arbejde det, man kalder spændingsløst, altså det vil sige, at man går ind og arbejder på et anlæg, som der er taget ud af drift, så skal man som minimum følge 5-punktsreglen. Det kommer både fra driftsbekendtgørelsen 1608, men også fra standarden 50110. Og der består som sagt af de her 5 punkter, og der er det punkt 3, som vi vil kigge på i dag. Og så er der nogle af dem, der vil måske tænke over, hvad det nu, vi har skrevet nu, for nu står der kontrol af, om driftspænding er fraværende. Og det hed tidligere kontrol af spændingsløs tilstand. Og det er faktisk fordi, at 50110, den er lige blevet fornyet i slutningen af 2023. Den danske udgave kom lige før jul, og der har man simpelthen valgt at så, omdefinere den her definition af punkt 3. Og hvorfor det giver god mening, det skal vi nok komme ind på lige om lidt. Men som sagt, hvis man vil arbejde på sit anlæg som værende spændingsløst, så er det i henhold til 5-punktsreglen. Og der skal man så bruge noget udstyr til punkt 3 for at kontrollere, at driftspændingen er fraværende. Det vi skal kigge på i dag, det er den model af spændingstester, som vi har sat ind her og mærket med gult. Det kan være PHE3, PHE4, som er den mest gængse spændingstester, som de fleste nok af jer kender, hvor man skal ind og berøre den anlægsdel, som man skal kontrollere. Vi kan se på billederne herude til højre, at vi har
Vi har en almindelig PHE3'er her, hvor han ender mål på et anlæg, og helt ude til højre har vi et billede af en PHE4, som er en nyere model. Der er nogle steder, hvor man ikke har mulighed for det her, så kan man så bruge nogle andre metoder. De skal bare lige hurtigt nævnes her, at måling uden berøring, hvor man måler på det elektriske felt, eller måling på de kapacitive udtag, eller ved brug af de kapacitive udtag, som er typisk på tavlefronten af sit anlæg. Det er nogle andre metoder, men som sagt i dag, så skal det handle om berøringsspændingstesteren. Hele 61-43-serien, den kommer som sagt fra benævnelsen i 50-110, hvor der direkte står, at hvis man skal bruge spændingstester til at udføre punkt 3 i henhold til 5-punktsreglen, så skal de overholde 61-43. Den vi kigger på i dag, det er den, der hedder streg 1, det vil sige, det er spændingstester over 1 kV etpolet. Og så har vi også streg 2, som er topolet over 1 kV. Streg 3, det er til lavspændingsinstrumenter. Og så har vi nederst, der har vi den, der hedder streg 5, som er de kapacitive udtag. Og der er faktisk også i den nye 50-110 kommet en tilføjelse af den, der hedder 62-271, som er en Schneider-model, som bliver brugt i rigtig mange anlæg herhjemme i Danmark. Og den er så blevet nævnt nu i 50-110, så man kan bruge den uden at lave nogen tilføjelser i sit system. Men som sagt, 61-43 streg 1, det er den, vi fokuserer på i dag. Når nu vi så snakker typer af spændingstester, jamen man kan sige, at den her liste, vi har sat op her, det er typisk den, man kan bruge som guideline, hvis I ringer til os som helt ny kunde, og måske ikke har så meget erfaring med brug af spændingstester. Jamen så vil det typisk være de her spørgsmål, at vi vil stille til jer. Og det første, det er klimaklassen. Der er en benævnelse, der hedder C, N eller W, og det refererer til det temperaturområde, som man eventuelt skal bruge sin spændingstester i. Normalt er det ikke noget, man skal tænke så meget over, hvis man arbejder sådan, hvad skal man sige, i Danmark eller Europa, medmindre man kommer langt sydpå. Men for eksempel skal man ind et sted, hvor der er rigtig koldt eller meget varmt, så skal man lige være opmærksom på det her. Temperaturområderne, de er defineret i 61-43, hvor stort et temperaturspænd, at spændingstesteren kan arbejde i. Spændingstesteren, eller det her med klimaklassen, det refererer også til det luftfugtighedsområde, som spændingstesteren kan bruges i. Noget andet, som man også lige skal have sig for øje, det er, skal man bruge sin spændingstester kun indendørs, eller skal den også bruge udendørs, hvor det eventuelt kan være regnvejr og fugtigt. Så skal man også have det med i overvejelserne og vide, hvorfor en type man vil have. Og så nævnte jeg det der før med kategorien S eller L. Og det er meget, meget vigtigt, fordi at en kategori S-spændingstester må bruges både på koblingsanlæg og på luftledning, hvorimod en type L-tester kun må bruges på luftledning. Dels har der noget med længden af den her probe, som jeg viser med musen herover. Den, på en type L-tester, der er den meget, meget kort. Og hvorimod en type S-tester har en længere probe. Rød ring, det angiver også forskellige ting. Det angiver maks indstikningsdybde, og det angiver, at man får rød ring og ud her, der må man berøre forskellige anlægsdele eller forskellige spændingsniveauer samtidig. Så det vil sige, hvis man har en transformer, der står bag et gitter, der er jordet, jamen så må man gerne gå ind igennem det her gitter, berøre det med sin måleprobe, samtidig med at man går ind og måler på det spændingsførende horn herude. Det skal udstyret kunne holde til. Men kategori L-testeren er en dårligere tester i den måde at forstå, at selve målehovedet, det er ikke så godt skærmet mod elektriske felter, som en type S-tester er. Det man også skal være klar over, det er, at skal man bruge sin spændingstester på en fast spænding, har man et 10 kV anlæg, jamen så skal spændingstesteren være angivet med 10 kV. Den kan også have angivet et spændingsområde, det vil sige, at den kan hedde fra 6 til 20 kV, så må den også bruges på et 10 kV anlæg, fordi så er det indeholdt i det her spændingsområde. Eller man kan få den med omskifter, hvor man for eksempel har en model, der hedder fra 3 til 10, så kan man lave omskiftning, og så kan den tage fra 10 til 30 kV.
Der kan så være nogle ting omkring selvtest og sådan nogle ting, man skal være klar over, når man har en omskiftbar tester, fordi at selvtestfunktionen kan typisk kun foretages i et af områderne. Så derfor så er det vigtigt, at man følger betjeningsvejledningen, når man har sådan en tester. Selve opbygningen af testeren har vi været lidt inde på, men den består som sagt af selve målesonden, som fås i forskellige længder. Lidt afhængig af, hvorfor en måledybde man har behov for, når man skal bruge sin tester. Selve målehovedet, det sorte her, det er en kapacitiv måling. Og så har vi selve isolerstangen med håndbarrieren, som er det sorte plastikhåndtag, som er vist hernede på isolerstangen. Og det her med længderne, rød ring, håndbarrieren, og så det her benævnelse, der hedder gul-sort markering. Jeg nævnte tidligere, at 1608, der havde vi nogle danske særregler, og det er blandt andet en af de her særregler, som stadigvæk er gældende i Danmark, og som kommer fra driftsbekendtgørelsen 1608. Det er, at sådan en håndbarriere her, den skal være mærket med gul-sort markering, fordi det står direkte i den, og det er en bekendtgørelse, som skal overholdes. Så alle, både spændingstester, men også isolerstænger, alt hvad der er mærket med rød ring, skal have placeret en gul-sort markering ved håndbarrieren. Det var lidt om typerne. Så kan man så sige, at udover typerne, der er forskellige muligheder, så er der også noget krav til selve spændingstesteren. Når vi befinder os i Danmark, så siger dansk lovgivning, at den brugsvejledning eller brugsanvisning, som medfølger udstyret, skal være på dansk. Der kan selvfølgelig så være nogle issue, hvor man siger, at jeg har rent arbejdskraft, der snakker engelsk for eksempel, jamen, så skal den selvfølgelig også forefindes på engelsk eller tysk, eller hvad det nu kan være. Men udover det, så er kravene også, at længderne skal have, der skal være en vis længde, skal, have den rigtige længde i henhold til 61-43. Rød ring har vi snakket om, maks indstikningsdybde og berøring af 2 forskellige potentialer herude, og håndbarrieren, og så den danske særregel med gul-sort markering. 1-årseftersynet, det er ejer og brugers ansvar. Det vil så sige, at man minimum hver 12. måned skal tage sin tester ind, gennemgå den visuelt, se at den ser okay ud, og så skal man teste den på en live spænding og se at den indikerer korrekt stadigvæk. Det kan man så sagt gøre som ejer og bruger. Der er ikke noget særligt krav til det. Man skal selvfølgelig følge den anvisning, der er i vejledningen for 1 års test. 6 års eftersynet, det er det, man kalder en vedligeholdelsestest eller Wiederholungsprüfung på tysk, hvor man kontrollerer, at spændingstesterens tændspænding, som skal være imellem 10 og 45% af dens nominelle spænding, det vil sige, hvis vi har en 10 kV spændingstester, jamen så skal den tænde imellem 1 og 4,5 kV, når vi tester den i vores laboratorie. Det er blandt andet et af de krav, man laver i forbindelse med 6 års eftersynet. Udover at man også gennemgår selve testeren lidt mere dybdegående og ser, at de pakninger og så videre, forskellige dele, der sidder på den, de er okay og ikke har lidt skade. Og samtidig med, at man laver et batteriskift, og så slutter man sådan set af med at så lave den her første elektriske test, hvor man tester tændspændingen, og bagefter laver man så en overslagstest for at kontrollere, at spændingstesterens isolationsniveau, det er som det skal være. Kravet til måldybden, det har vi også allerede været inde på. Det var det med rød ring. Det vil så sige, at man skal være sikker på, at den måleprobe eller målesonde, man har, den har en tilpas længde til det anlæg, man nu har. Og man kan også få nogle forlængere at sætte på helt ude i enden af måleproben, som gør, at man kan opnå en større måldybde i forbindelse med sine målinger. Spændingsniveauet. Som sagt, spændingstesteren, har man 10 kV anlæg, så skal den være benævnt med 10 kV, eller 10 kV skal indgå i det spændingsområde, som spændingstesteren er godkendt til. Ham, der står med spændingstesteren, han skal selvfølgelig også vide, hvad han har med at gøre. Han skal være kvalificeret til det, og have kendskab til, hvordan sit instrument det virker, samtidig med, at han skal have noget elteknisk viden.
Det sidste det er, at der er krav til de oplysninger, som skal være på selve mærkeskiltet på spændingstesteren. Og de krav, det er, at der skal stå noget om klimaklassen. Det vil sige, når man tager en spændingstest og får den i hånden, så skal man kunne se, om man er den godkendt til en N, W eller C, eller en kombination af dem her. Sådan som man ved, at man må bruge den i det her pågældende temperaturområde, man skal arbejde i. Man skal kunne se unet, altså hvad er det for et spændingsniveau, spændingstesteren er godkendt til. Og så udover det, så skal man også kunne se, om det er en type S eller en type L. Det er meget vigtigt, så man er sikker på, hvad man må bruge sine spændingstester til. Man skal kunne se frekvensen, og der er det nemlig vigtigt, at den passer til det frekvens, som typisk vil være 50 Hz, så man kommer ud for i det område, hvor vi arbejder i. Men man kan også for eksempel komme ud offshore på et skib eller andre steder, hvor at frekvensen kan være 60 Hz, og så er det vigtigt, at spændingstesteren passer til det, da frekvensen har indflydelse direkte på spændingstesterens tændspænding. Man skal også kunne se, hvem der har produceret spændingstesteren, og så udover det, så skal man kunne se serienummeret, og serienummeret det er meget vigtigt, fordi det er det, som er det unikke nummer, der går igen hele vejen fra produktionen via salg og så videre. Så derfor opfordrer vi sådan set altid vores kunder til at bruge serienummeret som indikation af deres spændingstester, fordi hvis vi indkalder en spændingstester til eftersyn eller på andre årsager, så vil det altid være serienummeret, som der bliver refereret til. Man skal også kunne se, om den må bruges indendørs, udendørs eller kun en af delene. Og så skal man kunne se, hvornår den er produceret. Og det sidste, man skal kunne se, det er indikationsgruppen. Indikationsgruppen har jeg ikke nævnt noget om endnu, men det er en kombination af de her 1, 2 og 3 grupper, som står på spændingstesteren, og det har noget at gøre med, hvordan at den indikerer, om det enten er kun med lys, eller det er en kombination af lys og lyd, eller det kun er med lyd osv. Så der vil I typisk kunne se på mærkeskiltet, for eksempel 1-3, det er typisk lys og lyd, den indikerer på. Men som sagt, hvad er det, vi skal være opmærksom på, og hvorfor er det, at den virker, som den gør? Jamen her har vi et eksempel med et elektrisk anlæg, hvor vi har vores kollega, der står og måler med en spændingstester. Og man kan se, at han holder sin målesonde ind på den anlægsdel, han vil afprøve. Og så har selve målehovedet, det har forbindelse til neutral jord. Så hen over spændingstesterens målehoved, der vil så ligge en spændingsforskel. Så her der vil han få en indikation af, der er spænding på mit anlæg, der skal jeg passe på. En korrekt indikation. Det der med tændspændingen, hvorfor er det nu, at det er så vigtigt, og hvorfor er det, at det er så vigtigt, at vi har fået lavet den her tekst om i punkt 3 i 5-punktsreglen fra kontrol af spændingsløs tilstand til kontrol af, om driftspænding er fraværende. Jo, det er der faktisk et eksempel på her, fordi at her har vi 2 parallelle systemer, og vi kan se systemet her til venstre, det er afbrudt. Men samtidig så har vi et nabofelt her, hvor der er spænding på, og vi har noget parallelføring af to kabler. Når vi afbryder sådan et højspændingskabel, så kan der stadigvæk være en restspænding, eller der kan induceres spændinger fra parallelførte kabler over i det her anlæg, som egentlig er afbrudt. Og det betyder, at der rent faktisk skal stå flere hundrede volt på det her system, selvom det er afbrudt. Og det er derfor, at den definition, der hed før, af spændingsløs tilstand, den er sådan lidt ikke helt rammende, hvor den nye den er meget mere passende, fordi vi har afbrudt for driftspænding, men der kan stadigvæk godt stå en restspænding. Så når nu vi måler her, så vil vores spændingstester, den vil indikere, at der er spændingsløst, fordi vi ved, at den har en tændspænding, og vi skal op over et vist niveau, før den indikerer, at der er spænding på. Så ved korrekt brug af spændingstesteren, korrekt måleopstilling, jamen så får vi også en korrekt indikation. Så det er derfor, at den nye definition af punkt 3, den er så god, selvom man lige skal vende sig til at udtale den. Så snakker jeg om, at det er vigtigt, at ens måleprobe har den korrekte længde. Og på billedet her til venstre, der kan vi så se, at her har vi vores kollega, der står med sin spændingstester. Den øverste del her af den her adskiller eller afbryder, der er spændingsløst eller afbrudt.
hvorimod der er spænding på undersiden. Så når nu han så måler her, så vil man så sige, at han burde jo måle, at der er spændingsløs, fordi den bliver målt ind på et anlægsdel, hvor der er driftsspænding, den er fraværende. Men på grund af, at selve målehovedet, det er inde i det her elektriske felt, jamen så rød ring er kompromitteret, så vil han få en måling, der ikke er valid. Her kan man så sige, den opstillingen skulle se sådan her ud. Her har han en spændingstester, hvor måleproben har den korrekte længde. Målehovedet eller målesonden er ude i fri luft og kan finde neutral jord, og så får han en valid måling. Det der med type L og type S, det er meget, meget vigtigt, at man forstår forskellen på det. Så der har vi så prøvet at visualisere her med den her opstilling. Og igen her til venstre, så står han med en type L-tester, og der kan man se, at måleproben den er meget, meget kort. Plus at selve målehovedet, det er ikke skærmet på samme måde, som det er på en type S-tester. Så det vil sige, når vores kollega her, han står og måler ind på en anlægsdel, som er spændingsførende, så får han rent faktisk en indikation af, at der er spændingsløst, eller der er driftsspænding fraværende. Og det vil så sige, hvis han er i gang med at koble sit anlæg ud i henhold til 5-punktsreglen, så vil han ufortrødent gå videre til punkt 4 og anlægge jord. Og så har vi balladen, fordi så vil han lave en kortslutning og risikere at blive forbrændt af lysbuer og så videre. Så det er derfor, det er meget, meget vigtigt, at man bruger den rigtige spændingstester med den rigtige længde probe. Og det er det, som er vist på billedet her til højre. Der kan man se, jamen her står vi og igen ude i neutral, så vores målehoved kan finde neutral jord, og så får han en korrekt eller en valid indikation. Så jeg håber, at med de her billeder, det er med til at visualisere lidt, hvordan det er, at det forholder sig. Så var der lidt omkring det her med 6-års eftersynet. Hvor står det henne, og hvorfor skal vi gøre det? Jamen, der er 2 indgangsvinkler til det. Den ene, det er via de brugsanvisninger eller vejledninger, som medfølger udstyret, både af vores, men også af vores andre leverandører af de her udstyr. Der står, at sådan en spændingstester skal have udført 1- og 6-års test. Som sagt, 1-årstesten, det kan man selv klare som ejer og bruger, men 6-årstesten, den skal overholdes og have lavet den her videoholdomsprüfung. Og det er simpelthen via Arbejdstilsynet, at når det står i en vejledning, jamen så skal man gøre det. Udover det, så står der også i 50.110, at man skal overholde eller bruge udstyr, der overholder den her standard, der hedder 61-43, som vi var inde på tidligere. Og i 61-43, der står der direkte, at udstyr skal minimum hver 6. år have gennemført en 6-års test. Så det vil så sige, selvom man har en spændingstester, man ikke bruger, man har liggende på lager, så skal den også, når den bliver 6 år gammel, have udført en test. Og selvfølgelig det udstyr, man bruger, skal minimum hver 6. år have udført en test. Her i Danmark, i Søndersø, der er vi i stand til at teste etpolede spændingstester op til 36 kV. Har man udstyr, der er over 36 kV, så skal vi sende det til Tyskland, og så må man regne med en lidt længere ekspeditionstid, som vi kan klare her i Danmark. Hvor den typiske ekspeditionstid vil være omkring en uges tid fra vi modtager udstyret til det retur ved kunden, hvis det er noget, vi har aftalt på forhånd. Her er det bare lige for at vise vores testfacilitet, som vi har her i Søndersø. Og på billedet her forrest kan man sådan lige ane kuglering, som er det, man bruger til at teste tændspænding med, spændingstesterens tændspænding med, hvor man i den første test laver en test, hvor der er spænding på kuglen, og så er der jord på ringen, og så skruer man op for spændingen, indtil man så ser, hvornår spændingstesteren den indikerer. Og som sagt, er det en 10 kV spændingstester, jamen så skal den tænde imellem 1 og 4,5 kV, som er krav i normen. Den næste test, det er, hvor man har spænding både på kuglen og på ringen, og det er simpelthen for at lave et forstyrrende elektrisk felt rundt om spændingstesteren, for at se, jamen, hvordan reagerer den på det. Og hvis det igen er en 10 kV spændingstester, jamen, så skal den tænde inden 4,5 kV, og det
afprøver man så ved hjælp af den her kugle-ring-metode, hvor der er spænding på begge dele. Den sidste test i kugle-ring, det er, hvor der er jord på kuglen og spænding på ringen. Og når man så stikker sin spændingstester ind og måler her på kuglen, jamen så skal man så se, at den indikerer for, at der er driftspænding fraværende. Udover det, så består den elektriske test også herinde. I kan se her bagerst i billedet, der har vi 2 aluminiumsbarer, hvor man laver isolationstest af udstyret. Og det gør man først ved at rulle det frem og tilbage her i det smalle punkt. Og bagefter så ruller man udstyret ud af baren, og så igen tilbage igen, for at se, at der ikke sker overslag, eller at spændingstester trækker en defineret strømstyrke, som står i standarden. Består den de her test, jamen så har den godkendt. Så er den godkendt i henhold til 61-43, så kan man udfærdige rapporten, mærke spændingstesteren op, og så må den igen bruges 6 år. Det var det, vi havde valgt at vise. Vi har fået nogle spørgsmål, som vi lige vil... Jeg skal lige se, om der bliver nikket her bag ved mig. Der er ikke kommet nogen spørgsmål, for jeg ved, okay, jamen så må det være, fordi jeg har fået det hele med. Ellers så i hvert fald velkommen til at kontakte os bagefter, hvis der er. I kan gå ind på vores hjemmeside, der hedder decitech.dk, eller på vores internationale international.com, eller /en, hvis I vil have det på engelsk. I kan også vælge den tyske udgave. Og her finder I vores sikkerhedskatalog, samt meget andet viden omkring det her. Men som sagt, I er altid meget velkommen til at kontakte os, hvis I har spørgsmål til det her, eller også hvis det her webinar har givet anledning til spørgsmål, så er I mere end velkommen. Men ellers så håber jeg, at I har fået noget ud af det, og så må I have en fortsat god dag, og tak fordi I gad at se med. Tak for i dag.